3 Champion Mellon, 7 Theodore Something Fischer med 8 Villa Valdi, 10 Vaxe Vigo med kraftersparet 1 Aqua DV. René Kær sidder stille af de forreste i hvert fald, og kommer man i Something Fishy. Der bliver plads til 8 Villa Valdi, der forsøger at komme bagom og angribe indvendigt. Virker Champion Mellon som om, at den måske er ved at lukke et par stykker forbi. Det er i Something Fishy midt i banen. Er der så nogen, der kan angribe nede bagfra? Nej, det synes ikke at være tilfældet. Den var stor favorit, og den tager sin tredje sejr på stribe. Morten Juhl træner, René Kær kører. Det bliver 9 Something Fishy foran 7 Theodore og 8 Villa Valdi. Der var aldrig rigtig tvivl om det her. Fik et skønt løb i træet på udvendigt. Den så vigtig ud undervejs, nummer 9 Something Fishy. Og den var jo bare bedst af alle til slut. Går frem til en ganske enkel sejr. 7 Theodore bekræftede sin topform og tager en flot anden plads. Og så gik den også godt som tredje, nummer 8 Villa Valdi. 9-7-8 en forløb indløbsrækkefølge. Og altså favoritsejr i tredje afdeling af V4-spillet, Lundstubbens første afdeling, med nummer 9 Something Fishy. Så er der glæde over Morten Juhl selvfølgelig. Det er godt nok yderst sjældent, han besøger Charlottenlund Travbane. Vores reporter har en god statistik på, hvornår han har været der. Hvis jeg har hørt rigtigt, så er det noget med de gange Blachmann har været med i storløbende derbyprøver, kriterium, kriteriumsprøver. Ellers har vi ikke set ham så meget den gode Morten Juhl. I dag er han på plads med flere heste, og det starter altså rigtig godt. 9 Something Fishy vinder løbet, og lige så snart vi får en forløbig vinder, det gør vi nu, så er vi også ved at være vores rapporter klar hos René Kær. Så er det 7. En 14-tid som vinder. Sten, vi skal over til dig. Ja, tak, og indlægsvis for at ønske René Kær et stort tillykke med sejren. Tak for det, Madsen. René, da vi snakkede med Morten Juhl her lidt tidligere, og spurgte til, hvordan løbet helst skulle afvikle sig, det var sådan set ligegyldigt, fordi uanset hvad han tænkte og sagde, så skulle du nok bestemme det selv. Er det sådan, det forholder sig? Ja, fordi det er sådan her. Morten har sagt så meget sjovt igennem sine tider, der er aldrig noget, der har passet, så hvorfor skulle det så være rigtigt den her gang? Så man kan lige så godt gøre sine egne indtryk og gøre det, man synes, der er bedst med. Nu har man kørt ham et par gange, jeg kender ham. Han har form, han har fart, han har styrke. Han er i bund og grund jo en kanon god hest for klassen, så de singerne er ikke nødt at skal være så store for Morten. Det finder man selv ud af. Det er bare at hive i højre linje, når tid er. Og løbet, som det formede sig, hvordan oplevede du det? Perfekt nok, altså måske lige sagt det nok fart den første omgang, ikke? Men lidt køring med medfavoritterne de første stykke vej, og jeg sidder ned og har ikke brugt noget og får lidt hjælp af Carina et stykke vej, og så skal han gå 600 meter i tredje spor, og det tåler han. Og det var så tredje start for dig med Something Fishy at fortsætte ubesejret. Der var ikke noget, der indikerer, at det lige kommer til at ændre sig. Jamen, det ved man aldrig med Morten Juhl. Altså. Det kan man ikke regne med, men man skal jo bare være lykkelig og glad, når man får lov at sidde her. Vi skal se dig nogle flere gange i dag i første omgang med Bellator. Hvad skal vi få ind os der? En hest i rigtig god form og kan godt overraske, varmet godt op og har faktisk været lidt uheldig et par gange i løbende. Sidst i Aarhus kom hun lidt på klemmen og slutter godt af som fjerde. Så en sjov fidus er hun faktisk til trivspillerne. Endnu en gang tillykke her, og held og lykke med de kommende starter. Tak for det, Madsen.